Hallo sammen og velkommen til en setup video 2016 edition. Mit setup har ændret sig siden sidst. Jeg har ikke mere stikdåser liggende her, som jeg havde i sidste episode, eller sidste setup, 2015 november, tror jeg nok det var. Så skal vi ikke bare starte herovre ved min servercomputer, som er en HP Pavilion, som I vil lige her i det, Pavilion. HP Pavilion i3'er, Windows 8, som hedder Windows 10. Den kom med Windows 7 oprindeligt. Og ja, det er en terabyte harddisk, i3'er, 4 GB RAM. Et netkort fra Asus, fordi man skal bruge trådløs net, da min mor ikke gider lade mig få netkabel herind på mit værelse. Så har jeg sådan en lille USB-pind her til trådløs tastatur og mus, så fordi nogle gange er det lidt upraktisk at skulle bruge remote software, så jeg har sådan et klamt tastatur fra Medion og en klam mus fra Medion liggende der på den der lille hylde der. Så kan jeg se det. Så hvis vi går videre, så har vi mine to skærme her. De hedder Asus VS247H-P. Jeg tror ikke, de bliver lavet mere. Jeg kan i hvert fald ikke finde dem på nettet mere. Så hvis I i hvert fald kan finde dem, så godt for jer, fordi det kan jeg ikke. Eller jeg har heller ikke brug for mere end to. Og hvis jeg skal have mere, så køber jeg en anden model, som også er 23,6 tommer. Og så sætter jeg bare den i midten. Og så vil jeg også gerne have 144 Hz. Men ja, de her skærme, de fungerer fint for mig. Og de er 1080p 60 Hz. Jeg ved ikke lige hvorfor forskellen, men jeg ved ikke om I kan se det på cam. Den der sort på den her skærm er lidt lysere end den her sort. Og jeg har prøvet at være inde i farveindstillinger og alt muligt pis. Jeg tror det er fordi den her, den kører over HDMI, og den anden kører over DVI. Så jeg tror der er noget med det at gøre. Det ved jeg ikke. Men det er ikke det vi skal snakke om. Hvis vi går videre, så har vi min dejlige glas juice kop, som hedder Kroos. Købt ind på Spreadshirt, det siges gameplay.spreadshirt.dk. Jeg købte det her dejlige glas juice. Hvis vi går videre igen, så har vi min fan controller, det er en NZXT Sentry LXE, ja. Som bare tilsluttet til computeren. Så jeg kan kontrollere min blæser, som jeg ser. RPM'en her, det er det, hvis vi zoomer ind. Ja, det er lidt fed. Hvis jeg går videre, G13 fra Logitech. Bruger den ikke særlig meget mere, har overvejet at fjerne den. Jeg skal lige trække vejret, sådan der. Har overvejet at fjerne den, men jeg tænkte, den kunne være brugbar til OBS, hvis jeg dog lige kan få makroerne til at virke ordentligt. Og så tænkte jeg til OBS, der ville den være fed, og jeg kunne skifte scener på alle knapperne heroppe og sådan. Starte stop og optale til åbne OBS, alt det der fed, det kunne jeg have på den. Det skal bare lige til at virke. Gå videre igen. Controller, Xbox 360 controller. Bruger den rigtig tit til, når jeg spiller GTA og Rocket League. Det spiller jeg ikke særlig tit, men ja, den er fed at have, fordi den er god til mange ting. Så vi går videre igen, så har vi mit Razer Black Widow Ultimate 2014. Der kan kun lyse den her farve. No Chroma Edition eller noget. Og så kan du så skrue op og lyset sådan her, så kan du skrue op og ned for lyset. Så man nu ved det. Så det er fedt nok. Hvis jeg går videre igen, så har vi et cover til min telefon. Jeg bruger min telefon til at optage med lige nu. Så derfor har jeg det på. Så går vi igen, så har jeg med GoPro. GoPro Hero 4 med et 64 GB SD-kort. Hvis vi går videre igen, så har vi en 16.000 mAh powerbank, som man kan købe ind på Dust & Home. Den er fed nok, den er fucking billig. Altså det er en billig powerbank, og den fungerer fucking godt. Altså den er bare konge. Hvis vi går videre igen, så har vi min SteelSeries QCK Muse Mod. Den er Heat Orange Edition, og den er fancy nok. Jeg ved ikke, altså jeg ville ønske, at de ikke havde det her mønster, men de havde sgu ikke andre i ekspert, så tænkte jeg, jeg køber bare den. Speedlink Dicus, Gaming Mouse, Logitech G600. Også Gaming Mouse, jeg bruger den her til Minecraft, jeg bruger den her til alt andet. Fordi at den her, den har ikke særlig gode makrofunktioner. Jeg har faktisk haft den her i utrolig lang tid, men den her, den har haft i så lang tid, at der ikke er noget Logitech logo på den mere. Prøv lige at kigge det. Ikke noget Logitech logo. Det er ret fedt. Ja, så lang tid har jeg haft den, at det simpelthen bare forsvundet. Men ja, den her, den er rigtig god at holde på, og den er rigtig god mus, men makroerne er bare skrald. Softwaren er skrald. Derimod den her, den kan du faktisk lave makroer, som looper sig selv, hvilket vil sige Minecraft, der er det godt at placere blokke hurtigt og sådan noget med den. Så derfor bruger den til Minecraft. Hvis jeg går videre igen, så har vi, jeg tager computeren til sidst, så har vi mikrofonstativ. Det er et Rode PSA 1.
som holder mine... Prøv lige at køre det ud, sådan her. Vidvidt. Sådan. Jeg skal lade være med at sige sådan en lyd, fordi så tror folk, at jeg er GX-fanboy. Hvilket også måske lidt inderst inden er, men... Ja. Den har en Rogue PSA 1, Blue S2 Shock Mount, Blue Yeti, og et T-Bone... Et eller andet popfilter. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det kan sælges ind på... Det kan købes ind på Toman. Men jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men det passer også kun lige til Blue Yeti, altså man skal sidde sådan en halv time og prøve at få det på. Så det tager ret lang tid, men det er sgu fedt nok. Hvis vi går her, så har vi min højttaler. Jeg ved ikke, om de har noget mærke. Det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, det er nogen, jeg fik for mange år siden i julegave for ja, mange år siden. Og dem tænder jeg simpelthen lidt, den der. Og så har jeg et jack-kabel, som går her faktisk. Og det går op i, skal det være med det der? Det går op i højttaleren fra computeren, og så når jeg tager mit headset ud, så tilslutter den så automatisk med højttaleren. Den slukkede igen, jeg ved ikke lige hvorfor. Men hvis det kommer der så et lys i fancy og alt det der. Men ja, så hvis jeg ikke gider at sidde med høretelefoner på, så hvis jeg kommer over til nu. Det er Razer Kraken Pro Green Edition. Jeg køber nye sådan her snart, fordi jeg ved ikke om I kan se det. Men det her foam her. Det er ikke foam mere, det er bare stof. Og det er virkelig ubehageligt at på. Og så, ja, jeg synes bare ikke... Altså, jeg synes, man får ondt i ørerne at have det på over længere perioder. Så derfor køber jeg et... Hvad fanden hedder det? Det hedder... Logitech G933, hvilket er trådløst headset. Hvilket også er en af mine ting, som jeg ikke kan lide med Kraken. Det er, at det er trådløst. Så derfor køber jeg et trådløst headset, men jeg tænkte, jeg ville opdage den setup-video nu. Og der sidder tilfældet med et kabel her, bedvidt igennem min stol, igennem sådan en lille hul, der er. Og så går det ind i computeren. Min stol, det er en Rossi Monza, som også står her. Så det er det. Og hvad der er ellers? Så er der min computer. Det er en... altså, det var engang en Shark Ultimator. Den har en... Altså, den har et Corsair R540. Og så har jeg sat sådan noget her lydabsorberende materiale på vinduet, fordi jeg tænkte hellere have den larmet mindre end at kunne se ind i den, fordi jeg tænkte, okay, nu kan jeg også. Men det er Corsair R540, og så har den en i7-4790 og et MSI GeForce GTX 970 og en Samsung 840, ved den ikke det? Jo, 840 EVO 128 GB SSD. Og den har en Seagate Barracuda 2TB harddisk, og den har et Z97 Gaming 7 fra MSI, altså en motherboard. Og hvad har den ellers? Så har den her, selvfølgelig har den DVD-drev, fordi man skal ikke have det. Og så har den, så har den en USB-hub plus SD-kort reader i fronten. Hvilket er fedt, jeg kan lige stille mig, så jeg faktisk kan se det ordentligt. Ja, det kan jeg i hvert fald ikke på min skærm. Men så har den simpelthen 7 USB-porte. Så har den en USB 3 og en Quick Charge USB 3. Og så det her, de er bare USB 2. Og så har den så SD-kort videre og sådan noget. Det er smart at have. Så har jeg en... jeg skal lige trække vejret her. Sådan. Den har en 500 GB harddisk. Eller jeg har... det er ikke indbygget i computeren. 500 GB ekstern harddisk. Fucking handy at have. Når man tager LAN og alt muligt, så kan man bare lige installere sin Steam-spil på der. Fordi den er fucking bærbar. Den har 256 GB. Acer. Ja. Og ja. Så derfor er den smart til at installere Steam spil på. Jeg tror sgu ikke, der er meget andet. Jo, så skal vi lige kigge på mit kabel management. Er I klar? The dip. Lys. That be light. Så det her, det er simpelthen min IKEA Signum Rack, som jeg fik i går og hængte op i går. Jeg kan lige prøve at måske tage en lommelygte, så jeg kan se mere, hvis jeg gør det. Sådan. Let that be light. Ja, det virker sgu ikke særlig godt, men altså, I kan se den. Der er mange kabler. Den buer ned. Ja, det er rigtigt. Det gør den. Og så har jeg simpelthen hængt en USB-hop her. Det kan godt være, at jeg har 7 USB-porte deroppe fronten. Men så har jeg også 7 USB-porte lige der, hvilket er rigtig fedt. Nu lægger den her lommelygte væk. Men så har jeg den her USB-hop her, som simpelthen bare er superglued fast til bordet. Og så går kablerne så... Men, væk der. Kom. Men kablerne... ind i der. Så det er fedt nok. Så har jeg lige sådan en USB-port lige her. Og bare lige, hvis jeg lige skal sætte telefonen til ladning, eller sætte USB-stik i, så kan jeg bare, mens jeg sidder ned, så bare lige sætte den til. Den er rigtig fed.
Og det tror jeg så var det. Så har jeg selvfølgelig sådan noget til at drikke fluer med og sådan noget, men det er jo ikke en del af mit setup. Jeg har en lampe, og så har jeg selvfølgelig min dejlige 3D-printet ost og en hjort fra True Face. Men ja, det tror jeg simpelthen var det for setupet. For mit setup 2016 edition. Og også sådan en her, jeg fik til Geek Festival. Det er en Shark Gaming dåse. Et eller andet. Ja, som fik til Geek Festival. Hvilket er meget fedt. Men jeg tror sgu ikke, der er meget andet til setupet. Jeg har faktisk også til min stol her. Der har jeg bare taget sådan en ting, ikke også? Og så har jeg bare hængt den fast på siden her, fordi jeg tænkte, at det var sgu meget smart. Jeg må lige hænge sit headset der. Men ja, det er i hvert fald det for den her setup video. Så håber I nød denne video, please like, comment og subscribe. Og håber I kunne lide, at den her gang ikke lavede det til en roomtour i stedet for en setup video. Og stadig kaldte det en setup video, fordi det gjorde det sidste gang. Og ja, i hvert fald håber jeg nød videoen, please like, comment og subscribe. Husk at spise brød her til morgenmad, fordi at bacon er ikke. Det er noget nødvendigt, tror jeg det. Det er det. Peace.